Billeder i boksen. Dåb. I gamle dage, når børnene blev døbt, så tog man dem helt ned under vandet. 3 gange i dag. Så har vi sådan et flot sølvfad, som vi lægger ned i. Og når vi så har hældt vand op, så døber vi barnet i faderens, sønnens og Helligåndens navn. Har du prøvet at være med til en dåb?